Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lære at lave et nyt trick. Okay. Skal I se det? Okay. Det var forkert. Og skyld alle sammen i hele videoen. Det var også det forkerte. Hvad har du, skal lave? Vi skal træne. Hej Malene. Hvad hedder du? Yeah! Og hvad hedder jeg? Kat. Hvor gammel er du nu? 5. Og hvornår er din fødselsdag? Om lang tid. Jeg har et sår på næsen. Nej, jeg har en skimmel. Nej, det var den der. Er det til TikTok? Du kan se det jo lige der. Nej, du siger til dig. Okay. Okay, den er så rigtig svær. Og du siger, at du laver typisk, jeg gælder rigtigt. Den er helt ude i siden nu. Det er helt ude. Men jeg kommer til at trykke i midten. Yes! Hvordan? Det var det. Du tager en tyr om på det. Hold da, så er du en tyr om på det. Hvorfor ham til at smitte, siger jeg? Må vi se? Er du klar på Sia? Skal jeg lige kigge væk? Jeg vil også gerne prøve efter Sia. Jeg vil gerne prøve efter Sia. Det er ramt rigtigt. Jeg vil gerne prøve den. Vil du gerne prøve den? Ja. Okay. Bagefter skal jeg gemme, og så skal du. Okay, den er klar nu. Hvordan kan du så gætte rigtigt første gang? Okay, Sia, du prøver igen. Jeg skal lige sige, om hun kunne prøve første gang. Jeg ved, om det var heldigt, Sia, eller om må det jeg var... Er det, jeg vil gerne igen. Du får lige prøve lov til at prøve igen, hvis du gætter rigtigt. Jeg kigger ikke. Okay, der er en igen. Færdig! Den er der. Ja, det er der. Den er her. Oh. Hallo. Er du klar? Nej. Kom nu. Okay. Jeg siger et dreng, der gerne vil lave YouTube, som ikke tør, at lige vil sige det alligevel. Først om 30 år. Og så skal vi sige like og subscribe. Hvad siger du? Hvad var det, du sagde? Like og subscribe. Yeah. Okay. Yeah. Der er chefen. Like og subscribe. Hvad er det, de siger inde på YouTube? Like og subscribe. Like og subscribe.
Hvad er det, du siger? Subscribe og like. Hvad hedder du? Sia! Og jeg er 5 år. Jeg elsker at prøve det at bøvse. Gør du? Ja! Se, der ligner en bums, men det er det ikke. Hvad er det? Det er så wow! Hallo! Hej Kat! Hallo! Hej Asmus. Hej Asmus. Se min skønne hund. Han var så lille dengang, at du var med til at passe ham. Ja. Da vi fik ham med os. Han er stor nu. Han er en stor bøf, men han er lækker. Verdens bedste hund, faktisk. Se, vi er med i Kats YouTube-video. Du smiler. Like og subscribe. Vel alle sammen. Like og subscribe. Giv mig 5.000 subscriber. Farvel alle sammen.